Hvad så, vi står på containeren? Fuck! Den buller helt vildt. Prøv lige at se, mand. Det er for sygt. Prøv lige at se, nu går jeg lige på den. Fuck, det er ubehageligt. Så var vi også heroppe. Men så... Det vil vi jage ned af nogen voksne. Ja, altså, nej, det vil... Nå ja. Nå, men jeg vil bare have dig til at tage telefonen. Nej. Og så er det selvfølgelig, at... Molly, vi var sådan lidt... fordi der stod 2 voksne. En af dem blev advaret om at gå ned. Det gik vi selvfølgelig ned, men så gik vi op igen. Og så vi ham selvfølgelig igen. Så var jeg bare sådan helt panik. Hvad fanden skal vi gøre? Sådan noget, og så prøvede vi så at gå herover. Ja, så fik jeg selvfølgelig en idé. Nu vil du filme lidt. Så fik jeg en idé om, at vi klatrede ned på træet. Først troede jeg det her, og det prøvede jeg så at se. For satan, jeg hader det der sted. Wow, okay, så gik det. Men du så ikke kom her, og der var også brændet dernede, og så kiggede jeg lidt. Ja, det er også på grund af alt det der, ikke? Prøv at se mig, når jeg går. Det brummer her, ikke? Prøv at se det der. Prøv at se. Det brummer. Jeg håber, du har New York-kasketter på i dag. Ja, vi begge har New York-kasketter på i dag. Vi har fri fra skole. Smukke blomster. No. Og se, hvor langt det er. Hvor skygge, Line? Oppe vi er. Line, hvor skygge? Jo, så. Så er der. Ej, der er svære noget. Hvad? Kan jeg være lidt slære? Kan du tage billeder samtidig med? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Jo, hvis du laver screenshot. Jeg kan ikke stoppe. Hold op. Ja, okay. Øreringe, det er samme. Stop! Det er faktisk skræmmende. Nå. Det er ikke mig til det der, faktisk. Og det undskyld, det er langt, at lave videoer. Wow. Men det er fordi, vi har haft sådan lidt travlhed, og så har vi heller ikke faktisk, så vi er jo bedst. Ja, det er fordi, vi ikke har orket. Vi orkede ikke at lave en video. Nej, vi har været sådan lidt... Dogne. Jeg har heller ikke lavet sådan det brummer. på min private YouTube-kanal. Prøv lige stop, altså. Nu filmer jeg. Hvad er bedst? Slap lige. Hvad er bedst? Hvad er bedst? Vans eller... Kom nu lige med din anden fod, mand. Hvad er bedst? Vans eller... Converse. Hvis det er Converse, kom til at Converse. Og hvis det er Vans, så kom til at Vans. Kom til at grå for Converse. Kom til at grøn og lyserød for... Nej, Converse. Nej, bare Converse eller Vans. Ja, okay. Lyserød for Converse og grå for Vans. Nej, bare hendes idé. Ja. Bare Converse og kom til at Converse eller Vans. Ja. Jeg synes Vans. Og i dag... Og i dag er jeg bare blød som en bamse. Jeg er blød som en bamse i dag, ikke? Prøv at filme og mærke mig. Jeg er blød som en bamse. Nej, jeg vil gøre det. Jeg er blød som en bamse. Så skal jeg lige så... Altså, jeg har heller ikke lavet så mange videoer på min private YouTube-kanal, fordi jeg har ikke orket det. Nej, jeg har haft ret travlt her for tiden. Hold op med at filme på min næse. Nej. Absolut ikke. Skal vi have det, vi har forklaret hvorfor?